Hej. Bettina, jeg er rigtig glad med den swimming, fordi det er første gang, vi har mod. Jeg sidder hjemme hele dagen og kigger af det, og har det ikke så godt. Ja, det kan jeg godt huske. Ja, men nu jeg har det rigtig bedre. Ja. Og nu har du bare rigtig travlt med det. Ja. Hvad laver du sådan hver dag? Jeg går til swimming sammen med jer, Ja. og jeg træner Ja. med kap. Ja. Jeg har det rigtig bedre nu. Ja. Ikke ligesom for. Nej. Men jeg vil gerne fortsætte med den træning. Og swimming er rigtig godt for mig. Så du bliver klar til at spille videre og komme i arbejde? Og komme i arbejde. Ja, det bliver dejligt. Ja, Ja. tak. Vi er rigtig glade for det herovre, og jeg synes, det er dejligt. Og hele ugen kan man mærke det i kroppen, så det er en rigtig dejlig ting, at vi kan få lov at gå til svømning. Så. Tror du, at svømningen kan hjælpe dig til at komme i gang med en aktivitet? Ja, fordi jeg får det bedre, Ja. så det vil jeg helt sikkert sige. Hej Lotte. Hej. Jeg vil bare sige, at det var hyggeligt at møde mennesker og sidde og snakkes med nogen. Fordi jeg var helt alene. Jeg er alene med en baby, og så her altså jeg får lidt energi til at fortsætte min dag og hård dag og min smerte og det. Men jeg synes, det er dejligt. Også dejligt med dig. Tak. Ja.